Hej, jeg hedder Eva Wille. Jeg er 16 år gammel, og jeg har været på Brønderslev Forfatterskole 4 gange. Dagen i dag har været virkelig, virkelig fed, og jeg har lært sygt meget. Jeg vidste ikke særlig meget om hverken Johannes V. Jensen eller Tit Jensen i forvejen, men de er begge to virkelig, virkelig interessante personer, og jeg synes, det har været virkelig, virkelig fedt. Jeg har tit været med til sådan nogle ting her, hvor vi har skrevet meget og lært en masse og skrevet en tekst på sådan en dag her. Og i dag har ligesom alle de andre gange været virkelig, virkelig, virkelig fed. Essay er ikke en genre, jeg har skrevet sådan virkelig meget, og jeg synes, det har været super fedt at prøve det lidt mere. Og vores lærer, Sakia, har været virkelig, virkelig sød. Hun er super, super dygtig og virkelig venlig. Det har været en god oplevelse. Både Tit og Johannes V, de var nogle interessante mennesker, der havde meget, meget fri hjerte og meget at sige. Jeg synes, det var virkelig fedt at lære om sådan deres tid, og også deres meninger og holdninger, og ja, så det var en god dag. Hej, jeg hedder Sigrid og er 14 år gammel. Jeg har lært, at det ikke behøver at være en god start, før det kan ende godt. Man kan altid være en held i slutningen. Jeg synes, det var rigtig spændende at lære om Tit og Johannes' historie. Den er meget spændende. Og så er det altid fedt at lave en skriveøvelse, eller at skrive om det. Ja. Jeg hedder Amalie, og jeg er 16 år gammel, og jeg går på Brønderslev Forfatterskole. Så vi har været her på museet i dag. Det synes jeg var meget spændende. Vi startede med sådan en rundvisning rundt. Jeg kendte faktisk ikke de her personer, før vi kom herop, så det var også lidt sjovt. Jeg synes at Tit Jensen, hun var rigtig spændende på grund af det her feminisme, som hun også havde fat i selv i gamle dage. Det viste sig så også, at hun var sådan lidt konservativ faktisk på nogle punkter, fordi jeg blev lidt overrasket over. Men det synes jeg også var meget spændende ligesom at dykke ned i og lære lidt om. Ja, så tror jeg ikke, jeg vil tage med. Hej, mit navn er Sofine. Jeg er 18 år gammel, og jeg har været med på Brønderslev Forfatterskole i 3 år. Og i dag har jeg så været med på essaykurset på Johannes V. Jensen Museum i Farsø. Det har været en rigtig fed dag, og vi har lært en hel masse om både Johannes og hans søster Tit. Så det har været rigtig fedt at kunne lære noget om dem også, for det er ikke noget, vi har lært om dem i skolen. Og det har generelt set været en virkelig fed dag, og jeg kan virkelig anbefale at tage med på den her slags kurser, for man får en del ud af det, og vi er blandt andet blevet undervist af professionelle forfatter Sakia, og hun har været en rigtig stor hjælp. Yeah. Jeg hedder Anne-Louise Grundtvig Larsen, og ja, jeg synes, det har været super spændende med den her essay-weekend, både for at lære noget om Johannes V. Jensen og Tit. Det er ikke nogen, jeg normalt hører noget om. Og så også bare, fordi det har været mega hyggeligt. Og fordi vi rigtig kunne komme ind og fordybe os i nogle ting og lave et essay om det. Det har været mega fedt.